Velkommen til min første YouTube-video. I dag skal vi tale om healing, og hvorfor jeg mener, at størstedelen, eller i hvert fald en meget stor del af mennesker, som prøver at heale, faktisk ender med at retraumatisere dem selv. Når det er, man healer, jamen, så går man ind og prøver at være opmærksom på alle de ting, som ikke går, som man gerne vil have dem i sit liv. Man går ind og undersøger traumatiske oplevelser og mønstre, måder, man opfører sig på baggrund af de her oplevelser, som gør, at man føler sig fanget, og at man føler, at man ikke er tro mod sig selv, men ikke lever et liv, som man egentlig gerne vil leve. Det er mønstre, som man gentager, fordi at de er baseret på en form for frygt for, at man måske bliver forladt, eller for at man ender med at skuffe andre mennesker. Og den skuffelse, den frygt har været forbundet med, at man har følt sig utrolig utryg. Man har følt sig utrolig forladt og alene som barn, når det er, at man er kommet til at skuffe andre mennesker. Når det er, at man ikke reagerer, som folk gerne vil have. Det, der ender med at ske med en masse mennesker, som gerne vil hele deres traumer, det er, at de ender med at blive super opmærksomme på alle ting, hvad de gør. Alle deres mønstre, deres måde at tale med andre mennesker på, andre menneskers måde at tale tilbage til dem på. Og på et eller andet tidspunkt, så kan man blive så hyperopmærksom på alle de her små ting, at man rent faktisk glemmer, at den anden person, man taler med, kunne have haft en dårlig dag. Det kan være, at de har mistet en forælder, et familiemedlem. Det kan være, at de lige er blevet fyret. Og alle de her små ting, som man har prøvet at analysere, deres øjenkontakt, der er lidt mærkelig, eller deres fødder, der peger den forkerte vej, eller hvad end det kunne være, deres toneleje ender med at blive hyperfixeret på ens egen livshistorie. Og grunden til, at man gør det her, det er fordi, at man prøver at få en følelse af kontrol, right? Man prøver at få en følelse af safety, en følelse af tryghed igennem overanalysering, igennem en bevidsthed, som bare sparker røv. Men det, du også gør, det er, at du prøver at få kontrol over noget, som ikke kan kontrolleres. Livet er uforudsigeligt, og hvis det er, at du prøver at få så meget information som overhovedet muligt for at forklare, hvad det er, der skal til, for at du kan gøre tingene anderledes, så kommer du aldrig til at bevæge dig. Forandringen sker i det øjeblik, at du gør noget anderledes på baggrund af den information, du har. Du ved, at den her måde at opføre dig på, ikke at sige nej i den her situation til en person, som ellers vil blive skuffet over, at du siger nej, ender med at gøre, at du giver slip på dig selv. Hvis du har informationen om, at det er sådan her, du reagerer i en vis situation, og du gør noget anderledes, opfører dig anderledes, så har du lige pludselig et nyt stykke information, som går imod det traumatiske mønster, som du ikke har kunnet komme ud af. Du har gjort noget nyt, og det næste step er integreringen. Super vigtigt. Når det er, at du gør noget anderledes, og du får noget ny information på baggrund af den her nye oplevelse, som ikke er som alle de andre oplevelser, du har haft før, fordi at du gjorde noget anderledes, så skal du integrere det ind i dit billede af, hvem du er i verden, og hvordan verden rent faktisk også kan se ud, hvis det er, at du opfører dig på den her måde, og at det er en mulighed at opføre sig anderledes. Det er der, at du forandrer dig. Og hvis du ikke gør det her forsigtigt, et skridt ad gangen, en oplevelse ad gangen og en integrering ad gangen, ender du med at blive overvældet. Fordi du ender med at stå, hvor du stod før, og forvente og håbe på, at verden forandrer sig, jo mere opmærksom du bliver på den, uden at du rent faktisk gennemgår nogen form for forandring, fordi du ikke har gjort noget anderledes, og du ikke har integreret nogle nye oplevelser, som kan gå imod de gamle oplevelser og erfaringer, du har. Så hele den her video er opsummeret. Hvis det er, at du finder dig selv i en proces af healing, der aldrig virker til at ende, så prøv at slet, hvad end du har lært så far. Tag fat i en oplevelse, en erfaring, et mønster ad gangen. Prøv at finde ud af, hvad det er, du ikke kan lide, der går galt. Har du svært ved at sige nej? Jamen så sig nej næste gang, du står i den situation. Mærk, hvordan det føles. Integrer, tag og absorber den her nye information, du har fra den her nye måde, du gik ind i den her oplevelse på, og gør det samme med den næste ting. Simple as that. Smid en kommentar i videoen, hvis det er, at den her den hjælper dig. Jeg vil prøve at lave flere, så snart jeg har tiden til det. Husk at like den, så den også kommer ud til andre, der har brug for at høre det her. Elsker jer. Nå.